Jeg vil gerne fortælle jer om evolution og artsdannelse. Først har vi om Jean Baptiste Lamarck, som levede fra 1744 til 1829, og vi ser et billede af ham her på siden. Lamarck var den første, som opdagede evolutionen og udviklede sin egen evolutionsteori i forhold til den, vi kender i dag, som er Darwins, som jeg vil komme ind på lidt senere. Han mente, eller Lamarck mente, at arterne udviklede sig efter deres behov. Så for eksempel som en giraf, så skulle den, hvis den ville have op de grønne blade op på toppen, så ville halsen derfor strække sig sådan, og ende med at blive længere og længere. Og det fordi at den havde en indre følelse og et behov for at nå træets blade, der var længere oppe. Og han mente således, at forandring i livsbetingelser medfører en udvikling af arten. Udviklingen af nye organer sker, hvis arten udvikler nyt behov, og arten udvikler sig lineært. Så har vi Charles Darwin. Han levede fra 1809 til 1882. Darwin fandt sin egen evolutionsteori og lavede den også, og den blev forklaret i værket Arternes oprindelse fra 1959. Og evolutionsteorien kaldes også for selektionsteorien, og selve Darwins evolutionsteori går ud på, at de bedst tilpassede organismer overlever. For eksempel girafferne igen, så hvis nu er der en kort halset giraf og en langhalset, og der kommer en til langhalset, vil de to langhalsede parre sig, og ikke den kort og den langhalsede, på grund af at de vil udvikle et svagt organisme i stedet for det stærkeste organisme. Og derved på grund af de stærke organismer bliver valgt, kommer der derfor stærke artsegenskaber, og vi kan også se et billede af Charles Darwin herude til siden. Vi har så lige en forskellighed, eller et billede af, hvordan man kan se de to forskellige Lamarcks og Darwins ligheder og forskelligheder imellem de her giraffer, hvor at Lamarcks evolutionsteori er øverst, hvor man kan se, at der er to små giraffer, så fordi de skal nå bladene længere oppe, tager de simpelthen har det her behov og den indre følelse af, at de skal blive højere eller længere i halsen, som man siger. Og derfor så tager de her til sidst og bliver den længde, som de for eksempel giraffer er nu til dags. Hvor at selve Darwin, som er bevidst på selektionsteorien, siger, at det er, hvor at vi for eksempel ser en kort og en langhalset giraf, hvor efter der kommer en ny langhalset giraf. Det udgør, at den korte giraf dør, og derved parer de nye giraffer sig, og den korte giraf dør så stadigvæk, så de langhalsede overlever. Så man siger, dem der er stærkest overlever, de svage dør. Nu har vi så til Darwins finger, og det er selve på næbbets udseende. I den her side, der ses de insektædende fingre, som har tilpasset deres næb til deres føde. Næbet er spidst, og derfor god til at finde og fange de insekter, de spiser på den ø, de bor på. Udviklingen er sket ved hjælp af selektion, da kun de fingre med det her spidse næb har overlevet. Det kan fx være, at de har boet på en ø, hvor at det har været specielt for dem, at de skal fange de her insekter for at overleve, i forhold til hvor at de andre planteædende fingre har boet på en anden ø, hvor de så derfor har tilpasset deres næb til den føde, som er der, og at næbet er rundt, og overnæbet er længere end undernæbet, og det udgør ved, at selektionen sker, eller ved hjælp af selektionen, og derfor har de kunne hjælpe fingrene med at overleve, på grund af at de har gjort det. Så har vi så stamtræet for fingrene, og det er også fra Darwins, hvor at vi kan se det på Galapagosøerne. Figuren viser, at der kommer en finke sandsynligvis fra Sydamerika, og den har igennem tiden ved hjælp af evolution udviklet sig til 13 forskellige arter. Og her kan vi så se nogle af de arter, som lever på jorden, på kaktus eller i trækorn. Og den yderste cirkel kan vi se, hvilken føde disse arter lever af.
frø, knopper, frugter eller insekter. Hver art har også fået udviklet sig sit eget næb, som er tilpasset dens føde og levested. For eksempel de forskellige øer, som er på Galapagos. Jeg vil så fortælle om redegørelsen for en art, og ontogenesen og fylogenesen. En art, det er en af de mest fundamentale enheder i biologien. Ifølge det biologiske artsbegreb er en art en dyre- eller plantegruppe, hvor individet kan parre sig og få flere afkom. Individer af samme art deler derfor en fælles genpulje og er formmæssigt isoleret fra andre arter. Der kan hengå, at der bliver parret to dyr, for eksempel at der lige er kommet ud med, at der er blevet parret en kat og et dovendyr. Og det ser man jo ikke særlig tit. Altså, det virker meget underligt, men det er i hvert fald sket. Så har vi ootogenesen. Ootogenesen er individets udvikling fra det befrugtede æg til det voksne individ, og en lovmæssighed er, at vækst og ændring sker i bestemt rækkefølge. Fylogenesen er en art eller slægtshistoriske oprindelse og en evolutionshistorie. Fylogenesen er det modsatte af ontogenesen. Hvordan støtter studier af ootogenesen og fytogenesen Darwins evolutionsteori? Ootogenesen er en gentagelse af fylogenesen. Den enkelte individ fosterudvikling gentager den artens historiske udvikling. Dette udsagn er blevet opfattet som et kraftigt insidium på dyreartens slægtskab, og på det er der sket en evolution. Her har vi så ootogenesen, hvor vi kan for eksempel se de forskellige: et menneske, en kanin, en kylling, en skildpadde, en fisk og et andet dyr. Figuren viser de tre forskellige fosterstadier. På en halepadde er dette. Det er en halepadde. Men her kan vi se, at de alle sammen ligner hinanden i det første stadie. Og herefter tager de så i anden fase, eller anden stadie hedder det jo, og udvikler sig anderledes. For eksempel vi kan se, at kaninen har fået sådan en kæmpe stor bule i maven, hvor det har de andre ikke. Fiskene er begyndt at få gælder. Det har selve de andre ikke, og de er begyndt at få hale med selve finner på. Det har skildpadden, kyllingen, kaninen og mennesket ikke. I det sidste stadie er det jo så virkelig, hvor man kan se, at det virkelig er forskellige ting. Mennesket har udviklet hænder og fødder, det har kaninen også, det har kyllingen også, og det har selvfølgelig skildpadden også, men det har de to andre ikke på den måde, som vi, mennesket og kaninen og skildpadden og det for eksempel har gjort det. Skildpadden har også udviklet skjold, det har ingen af de andre. Selve skildpadden, kyllingen og kaninen har udviklet en lille hale, det har mennesket ikke. Så derfor kan vi se, at det er virkelig der er virkelig en udvikling fra foster til voksen individ. Fylogenesen er for eksempel herpå kan vi se en samtale for menneskeaberne, som viser, hvor stærkt beslægtet vi er med de forskellige ting. For eksempel mennesket er faktisk nært beslægtet med chimpansen og gorillaen, men tættest på chimpansen. Og at der findes fælles stamfond for cirka 6 millioner år siden, eller vores fælles stamtram er går cirka 6 millioner år tilbage i tiden, og at den viser fylogenesen en slægtshistorisk oprindelse. Så vi kan jo se, at vi har startet som så med orangutangen, hvorefter gorillaen er kommet, hvorefter mennesket og chimpansen er kommet, og chimpansen er kommet. Hvordan kan en geografisk fund anvendes til afdækning mekanismer bag evolutionen? Geografisk fund som fossiler i de geologistiske lag ved for eksempel stævnsklint afdækker mekanismer bag evolutionen. Et nyt sted er et nyt kløv i Nordjylland. Neonteni.
mekanismer, hvor en ny arts karakter opstår ved at en barnlig ungdomlig egenskab hos stamformen bevares hos voksne efter afkom, hvilket vil sige, at artskarakteren opstår ved en ændring eller en tidsmæssig forløb af legemsdelen udvikling. Eksempelvis har det nyfødte menneske kaninform i ganske stor lighed med det nyfødte menneskabes, og det præg besvares i voksenlivet. Et forhold, der bidrager til muliggørelse af en længere vækst og udviklingsperiode for menneskets hjerne. Neoteni er hos denne art en tilpasning til livet i vandpytter med få rovdyr. Tør pytten ud, kan dyrene fortsætte deres udvikling, for det er halepadder normale galleløse voksestadium. Er evolutionen en gradvis proces, eller foregår evolutionen i spring? Man vil tro, at evolutionen er en langsom gradvis ændring af ting eller tilstedeværelse. En udviklingsproces uden ende eller mål, som har skabt mangfoldigheden til at levne gennem eller mindre gradvis forandringer. Dog er der eksempler på, at evolutionen ikke sneg sig afsted med geografisk fart. Galapagos-finkerne er et eksempel på det. Her ses finkerne faktisk udvikle sig fra år til år i takt med forholdene på øen, fra vådt og tørt og tilbage igen. The Big Bang, som var en katastrofe, som skete for 65 millioner år siden, var også et spring i evolutionen.